Men det jeg kunne forestille mig, det er jo noget, at vi skulle koordinere med Gunnar Thorsen. Vi skal også lige snakke om, hvordan han er blevet, fordi vi skal på, at vi kan belaste Gunnar Thorsen, så vi skal aftale, hvem der snakker med Gunnar Thorsen. Udgangspunkt vil det nok, tror jeg, at det er dig, eller vi sender men som udgangspunkt skal vi ikke sige, at de svarer sig på Det er sådan, at det er en fri for Så må man gøre det andet. Jamen det er så også, når man kan sige, den koordinering skal så nok nu lidt kunst, man kan sige, det er ikke noget format, så så vi har siddet så kontakt og assisteret. Men vi sender faktisk så vi er tre stykker derude, men jeg kan også bede, jeg gør det, jeg beder dem om at tage snak med Martin-korneller og nej, men det er der ikke. Det er jo noget sjovt, fordi det er jo... Ja, det kan jo bare rettes til jo. Nej, men det... Ja, det tager vi bare... Det tager vi bare derfra jo. Det bestemmer vi jo bare jo. Nej, jeg har også det er alene på ja, det er nemlig det. Så skal vi bare se, hvad det har. Det skal være en koordination med Gunnar Thorsen. Så prøver du at sende på min. så det er også